Hej til alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal jeg lave sådan en video, som skal handle om sådan noget Momio, tror jeg det hedder, eller Momo, jeg kan ikke helt huske det. Jeg har også spillet det før, men ikke hvor jeg har filmet det. Så det er fordi jeg fik et forslag på, hvad det var, at jeg kunne lave for en video. Fordi jeg lavede sådan en infovideo i går, mener jeg vist nok, om at jeg ville spille nogle andre spil også. Så undskyld, hvis det her ikke er Movistar, men bare rolig, jeg skal også lave Movistar på den video i dag. Så ja, og hvis nu I ikke kan se min mus køre sådan her, for eksempel frem og tilbage, så er det fordi, jeg gør det med mine fingre, fordi det er touchskærm. Der må være bagved her. Så ja. Jeg vil egentlig bare gå i gang, og jeg har en konto faktisk, men jeg kan ikke helt huske koden eller noget. Så ja, jeg har faktisk heller aldrig spillet det på computer før. Kun på telefon eller hvad hedder sådan noget, iPad. Men I kan skrive noget i kommentaren, hvad for en, eller ikke hvad for en, eller hvad det er, I hedder på Momio eller Momo. Jeg ved ikke, hvad det er, I vil have, jeg skal kalde det. Jeg tror bare, jeg kalder det for Momo eller Momio. Vi siger Momio. Og så grøn øjenskygge. Øjenfarve. Noget hår. Der er det her, jeg bruger touch, fordi jeg kan ikke rigtig finde det, der man gør frem og tilbage med. 2 sekunder. Det er fordi, jeg skal Snapchat til mine venner. Sådan. Kan man godt, man plejer det godt at kunne ændre farve på det. Tænker lidt den der. Eller det kunne I sikkert ikke høre, men jeg sagde, den er irriterende. Jeg ved ikke, hvad for noget hår jeg vil have på. Jeg tror vi går. Jeg tror jeg tager det her, fordi det ser ret fancy ud. Nej, jeg tror jeg tager de her. Ja, hvorfor ikke? Så er det bluser. Kan man også køre hen af her? Yep. Kan man godt. Ved I, om man kan sende gaver? Det synes jeg bare godt, man kunne. Sende gaver til hinanden. Jeg håber ikke, det er alt for irriterende, at jeg bruger touch, men det gør jeg kun lige helt sammen. Den er meget sød. Undskyld, hvis det bliver alt for kedeligt at glo på. Jeg kommer lige tilbage, når jeg har fået lavet hende færdig. For så kommer det til at tage alt for lang tid. Okay, nu har jeg så lige valgt, hvordan hun skal se ud. Jeg aner ikke, hvad det skal hedde. Jeg ved ikke, hvad det skal hedde, eller hvad jeg skal hedde.
Hun hedder Catherine, og kodeord. Ja, det siger jeg jo ikke. Jeg kommer tilbage lige om 2 sekunder. Okay, så nu er jeg logget ind, og ja. Hej, jeg hedder Emily. Velkommen til Momio. Let's go i gang. Nej, lad os få dig i gang. Ja. Ej, det går alt for hurtigt. Nu snyder jeg over touch. Jeg kan kun huske det her nogenlunde. Jeg ved, man kan få piercinger, tatoveringer, alt muligt. Ja, og øjenskyg kan du faktisk også godt få. Og nuttet. Eller nuttet. Jeg ved ikke, om jeg skal købe en bluse. Ej, hvad jeg hader det her lige nu. Men jeg tror, det er fordi, jeg beregnet touch, det her spil. Egentlig ikke hvor meget det bliver indtil videre. $362. Okay, så jeg fik shoppet en lille smule, så som I kan se, 65 tilbage. Jeg fik købt ret meget, synes jeg. Eller ikke ret meget, jeg fik købt de der 2 looks og sådan nogle forskellige hår. Det der synes jeg var virkelig, virkelig ærgerligt, det er, at du kan ikke købe piercinger eller tatoveringer, før man er i niveau 39, hvilket er så irriterende, medmindre det går virkelig, virkelig hurtigt med at komme i level. Ja. Man kunne også sende sådan en jordbær. Okay, så her der fylder man ting ud. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. Amio. Hvis nogen gerne vil have, jeg prøver at spille det. Så skal vi komme en charm. Nej, komme en charm.
Og lige nu er den her video handler nok mest om, at jeg ligesom lige lærer det at kende igen. Fordi jeg skal jo først lige kunne finde ud af det og sådan noget. Ja, jeg synes stadig Movistar er måske bedre end det her, fordi det er sådan lidt kedeligt. Og det jeg kan godt lide at spille det her spil, og måske elsker at spille det og sådan noget. Men det er bare ikke. Jeg skal måske også lige lære at spille det bedre at kende, før jeg dømmer det, men jeg er på niveau 3. Det kan være, at den her kan fortælle os lidt om Momio. Okay. Not really. På et tidspunkt var jeg bare totalt besat af det at spille. Er det ikke noget, man kan spille spil? Nej. Eller kan du se godt, men jeg kan ikke huske det. Nå, men hvad er det for noget? Så ser jeg kommer et level igen, hvis jeg gør sådan noget. Og det ser ud til at gå ret hurtigt med at komme et level. Ja. Men håber du kan lide den her video, så må jeg gerne give den et kæmpe like, og så må vi jo, håber du kunne lide videoen, og du må meget gerne skrive en kommentar ned i kommentaren, om hvad jeg skal spille næste gang. Og jeg kommer nok til at spille det her spil nogle andre gange, og her kan I så se mit navn. Og jeg kommer nok til at spille det her spil andre gange, fordi ja, jeg skal jo lige lære spillet at kende og sådan noget. Og det kunne være, at jeg kommer til at blive ok, eller glad for det, kan man vel sige. Eller ikke glad for det, men jeg synes, det spillet er fint nok. Ja, så håber du med videoen, og så ses vi snart igen. Så hej!